Spanien var endnu i 1930'erne et af Europas mest tilbagestående lande. To tredjedel af den spanske befolkning boede på landet, og denne hovedpart af befolkningen levede under yderst kummerlige forhold. Godsejerne ejede halvdelen af jorden, mens store dele af landbefolkningen ikke ejede så meget som en kvadratmeter, samtidig med at store arealer lå udyrkede hen. Landarbejderne var retsløse, og mange af dem sultede. Den dybt reaktionære katolske kirke sad tungt på skole- og uddannelsessystemet. Mange var analfabeter. Der var en streng kirkelig censur med hensyn til aviser, bøger, teater, film med videre, og det blev af kirken gjort til en dødssynd at stemme på et parti, som ikke var højreorienteret. På grund af denne undertrykkelse fik den politiske ekstremisme, anarkismen og syndikalismen gode vækstbetingelser i Spanien. Opgøret med magthaverne spidsede til. I 1931 blev kongen presset ud af landet. Spanien blev en republik. Ved det efterfølgende valg blev der dannet en samlingsregering bestående af socialdemokrater og progressive borgerlige. En demokratisk forfatning blev vedtaget, ligesom der blev gennemført sociale reformer herunder en 8 timers arbejdsdag. Spaniens ærkebiskop udsendte et hyrdebrev mod denne landets første demokratisk valgte regering. Det førte til en storm på kirkelige bygninger og enkelte mord på de mest udfordrende præster, hvad der sendte chokbølger ud over resten af det kristeligt borgerlige Europa. Året efter vandt højrefløjen et valg, skønt de demokratiske partier atter fik flertal. Men valgloven gavnede partier, som sluttede sig sammen i en koalition, hvad højrepartierne gjorde. Det samme gjorde de demokratiske partier i 1936, derfor vandt de valget. Denne fornyede valgsejr foranledede lederen af den spanske Afrika-hær, general Francisco Franco, til at gennemføre et militært kup. Ved hjælp af nazityske fly og flådeenheder blev dele af Afrika-hæren overført til Spanien, hvor det hurtigt lykkedes Franco at etablere et brohoved i det allersydligste Spanien, ligesom et flertal i dele af det vestlige og nordlige Spanien sluttede sig til oprørerne i løbet af de første par uger. Som begrundelse for sit kup henviste Franco til, at Spanien var på vej til at blive kommunistisk. Skønt kommunisterne kun fik valgt 15 mand ud af parlamentets i alt 475 medlemmer. Borgerkrigen kaldte godt 30.000 venstreorienterede unge fra 53 lande til Spanien, herunder godt 500 danske. De indgik, de fleste af dem, i de internationale brigader og deltog i alle de større slag under borgerkrigen. Den kendteste af de danske spanienskæmpere er vel digteren Gustav Munk Petersen. I 1937 meldte han sig på Folkefrontens side i den spanske borgerkrig, hvor han faldt det følgende år. Gustav Munk Petersen fortjener alt muligt hæder og ære. Her var en kulturist, som ikke bare skrev og talte og malede. Han handlede og mistede livet ved at gøre det. Men vi skal her møde to af de danske spanienskæmpere, der som langt de fleste andre kom fra arbejderklassen. Både i dagliglivet og i krigssituationer har repræsentanter for denne gruppe af befolkningen været dem, som udførte det hårdeste arbejde. Den ene af de to, som vi skal møde, er kommunisten Harald Nielsen, uddannet som slagter. Sammen med sine to brødre og en dansk sindet sydslesviger cyklede de til Spanien i august 1936. De måtte dog efterlade cyklerne ved den franske grænse. Den anden spansk frivillige, vi skal møde, er en socialdemokrat med beundring for Trotsky, nemlig den daværende DSU'er Åge Kjeldsø. På linje med så mange andre i hans generation fik han aldrig en uddannelse. Han fik ansættelse som kloakarbejder i Københavns Kommune. Nu først samtalen med Harald Nielsen. Jeg spurgte ham til indledning, hvad forældrene sagde til, at deres tre sønner ville cykle til Spanien for at hjælpe de demokratisk indstillede partier med at bekæmpe Franco og hans fascistoide styrker. Hans far var helt indforstået, men det var hans mor ikke. Mor var jo ikke rigtig stolt af dem. Og hun havde endda så galt truet med, at hun ville henvende sig til politiet, hvis vi tog og gennemførte den tur. Men der svarede far hende, lad du bare dem rejse.
de kommer snart hjem igen. Og så en dag i slutningen af juli 1936 drog I afsted fra København. Ja, vi gjorde vores cykler klar, og vi havde fået syet et par lagenposer, vi lige kunne krybe ned i og sætte undertøj ved. Og så vores den sidste uge, det var hvad vi havde med af kongelig dansk mønt, da vi drog af. Havde I set cyklerne godt efter? Nej. Vi synes, at det, de har kunne køre hele tiden, så kunne de vel også køre os derned. Var der en lille afskedskomité, der I drog afsted? Ja, vi startede jo inden for Ungdomsforbundet inde i Bjælks Allé. Og vi lavede sådan en lille farvelfest derinde. Efter at den lille festlighed var overstået, satte de fire unge mennesker sig på deres cykler, svingede ud af Bjælkes Allé og ned ad Jagtvejen. De passerede grænsen til Tyskland et par dage efter, og i Rendsborg blev de konfronteret med nazihysteriet. Der var jo et kæmpe fakkeltog, og de råbte og skreg som vilde dyr, så det var lige så hårene rejste sig på hovedet af en. Massehysteri, og ikke nok med det, men man foranstaltede jo nogle kæmpe bål på mig af den marxistiske litteratur. Så I det den dag, hvor I bogbrænding i Rendsborg? Ja. Fra Rendsborg drog I så videre til Hamburg og skrogede over mod vest, mod Ruhr-distriktet. Ja, ja. Vi var igennem de forskellige byer, og nogle steder, der deltog vi jo, hjalp bønderne med deres høstearbejde, sådan lige i rask fart, og fik lidt mad hos dem og et glas rindskvin. Vi blev inviteret med til bjergmandsfest dernede, som foregik ned i noget, der hed Oberstein Idar. Og der deltog vi, der var dans. Det startede jo med dans omkring majstangen. Det var pigerne, der dansede rundt der og flettede de her silkebånd ned af majstangen. Og ja, vi blandede os med de her bjergearbejdere. Og på et vist tidspunkt skulle borgmesteren holde festtalen der. Og hen ad slutningen af hans festsal, der skulle der jo så selvfølgelig den sædvanlige Horst Wessel, og der skulle de jo stå med den her Heil Hitler-hilsen. Men der bemærkede vi jo, at starten af den hilsen, det var jo altså med opstrakt arm og hænder. Men efterhånden, som man nåede hen i sangen, så var det ikke strakte fingre mere, så var det knytnæver. Det bemærkede vi. Hvad var han for en gut? Han var socialdemokrat, og han fortalte, hvordan de havde mishandlet ham. Nazisterne. Og havde indvendt hans hjem og revet tapetet af væggene og toske ham til at ville ham tilstå hans revolutionære virksomhed. Vi drog så videre sydpå mod Saarbrücken og gjorde nogle hold undervejs, overnatning og deslige. Og der skulle I så over grænsen til Frankrig? Der skulle vi over grænsen til Frankrig. Nu slår grænsen nogle sving dernede. Så den første post, det er jo Tyskland, Frankrig. Og så kommer man ind i et stykke af Alsace-Lothringen. Det er ikke ret langt før, så er der en grænsepost til, så man er der inde i Tyskland. Men det var vi ikke rigtig klar over. Så på vores vej ind over det lille stykke Tyskland der, der kom der sådan en af de her SA-folk, med de gule skjorter, og så det her store røde armbind med det her store hagekors på. Han var fuld som en pave. Han kom dængende ud for værelset og skreg, Heil Hitler! Der råbte vi tilbage til ham for flugte svejnhund, deres hejs rot front. Han blev helt ædru på en gang og gik baglæns. Og vi så ham derhen af en til at have noget politi derhen. Så fik vi ellers travlt, så var vi klar over, at det var ikke Frankrig, vi var i. Og vi kunne se grænseposten, så vi fik travlt med at komme ind over grænsen og ind i Frankrig. Vi var så nået ind på den anden side, og vi synes jo ikke, situationen var sådan videre munter. Så uden cykler og uden penge? Uden cykler og uden penge. Nu er det jo så heldigt,
er på vejene dernede over i Slåsring, der er æbletræer. Så vi måtte jo i gang med at banke nogle æbler ned, hvis vi havde let at spise. Så havde vi jo en marmeladespand med fra Tyskland. Den fandt vi da ud af, den var meget nyttig nu, for når nu var mørkt og nat, så gik vi sgu ind på markerne og malkekøren, så vi fik da også dejlig frisk mælk. Vi tog så videre dernede over mod Paris. Så siger jeg til mine brødre, nu næste gang der kommer en stor lastbil, så smider jeg mig midt på vejen der, så stopper han vel, så vi kan spørge, om vi må køre med. Og der kom sådan en stor grisetransportbil i 2 etager. Og det var nu ikke nødvendigt at smide sig på vejen der, for vi stiller os tværs over vejen, og så stoppede han. Og ja, han kunne da noget tysk, så vi kunne forklare mig, at vi skulle til Paris, om vi måtte køre med. Ja, vi kunne bare hoppe om i kassen. Der var halm og alting deromme. Så skyndte vi os jo ned i halmen, for vi kunne jo ikke undlære og sådan have det lidt klapt. Så vi synes, det var meget rart, men vi kunne da godt lugte, at der havde gået svin i det. Hvad var begrundelsen for, at I ville omkring Paris på vej mod Spanien? Havde man allerede etableret et kontor for det, der senere skulle blive de internationale brigader? Vi havde hørt noget om det. Og det var det kontor, I ville prøve at søge frem til? Ja. Fandt I det så, da I kom til Paris? Og hvordan? Ja, da vi kom til Paris, det var temmelig sent om aftenen. Vi ville op på Le Humanité for at få at vide. Den venstreorienterede avis? Den venstreorienterede avis i Frankrig. Hvor det her kontor lå. Vi fik så besked på, hvor det der... Det lå på pladser, det kom bad, og så smækkede de ellers dørende. Nå, hvad gør vi så? Vi blev da enige om, at det bedste var nok at få fat i en taxachauffør. De kan som regel sprog. Så vi gik hen på sådan en taxaholdplads og fik fat i en chauffør, der kunne tysk, og forklarede ham, at vi var på vej sydover. Og i alt fald Perpignan skulle vi til. Haha, sagde han så, I skal ned som frivillige. Hop ind i kar, sagde han, så skal jeg køre jer dertil. Så sagde jeg, det kan der så give sig, for vi har ingen penge, og forklare ham, hvad der var sket. Nå, sagde han så, hop ind. Ja, vi har ingen penge, hop ind, sagde han. Og vi satte os ind i taxaen, og vi var ikke rigtig klar over, hvad der var, han foretog, så han kørte sådan fra den ene holdplads til den anden. Og der så vi, han gik rundt med kasketten hos de forskellige chauffører. Og der kom ovenikøbet lidt i den? Ja, der kom der meget i. Det er jo lige før, man begynder at tro på det gode i mennesket. Ja, det er lige ved gevaldigt op i os i alt, før vi tænker, at ja, der er der nogle gode mennesker til jer. Det er da ikke svindende alle sammen. Så da han havde fået samlet tilstrækkeligt sammen, så kørte han hen til et hotel, som ikke var ret langt fra det der Place de Combat, hvor vi skulle henvende os. Og han tog med op til La Patrona at være inde på hotellet, og sagde, at de her 4 unge mennesker, de skal have bad, de skal have værelse, og de skal have noget at spise. Og så spurgte han, hvor meget det kostede, og betalte hende, og resten, det stoppede han i lommerne på, og sagde han, så havde vi et par håndører igen, så var vi da helt flade. Så I fik vasket svinestanken af jer? Ja, det tænkte vi jo ikke på, men det undrede mig, at han ville have os ind i den bil, for han sagde, I lugter forfærdeligt, det sagde i øvrigt hvert ende også. Så sagde han, ja, det er også derfor, de skal have bad. Vi henvendte os på det der kontor. Place de Combat. Og Place de Combat. Og så fik vi nogle spisbilletter, hvor vi kunne gå rundt forskellige steder, fik at vide, hvor vi kunne få mad. Og det man ville have nogle flere, så man kunne sende en samlet transport. Men det synes vi tog for lang tid, så vi blev der enige om, at det kunne ikke hjælpe noget. Sæt borgerkrigen, den holdt op, inden vi nåede derned, så vi blev enige om, at da vi havde været på dage i Paris, så kunne vi lige så godt fortsætte. Så tog I videre på Tammentotten, ligesom I havde gjort, vi tog efter I var kommet ind i Frankrig? På gåbenene dernede over. De 4 danskere nåede frem til Spanien, inden borgerkrigen sluttede. De nåede sågar med i det første forsvar af Madrid, hovedstaden, som Franco angreb flere gange uden nogensinde at erobre byen. Men inden de nåede frem, fik de et problemfyldt ophold i Barcelona. Der mødte der så nogen op og bag os om at følge med, og vi blev, jeg tror, den hed Petralva i den store kaserne, vi blev lukket ind i. Det synes vi jo ikke var så mærkeligt, at vi skulle tænke på kasernen, når vi nu skulle ned og slås sammen med dem. Så det var da meget naturligt, synes vi. Men vi blev lukket inden, det synes vi ikke var rigtigt.
Jeg tror, det var anden eller tredje sal, vi sagde op. Der kom der en ned og pegede ud af vinduet og sagde, dernede, der skød de kommunister. Det var altså trotskist? Det var trotskisterne, ja. Nu var det sådan, så Anja fik smuglet et brev ud. Rundt hun bare sagde, det må du altså ikke spørge mig om. Hun fik smuglet et brev ud til Hotel Cologne, og det brev, det havnede hos den tyske rigsdagsmand Hans Beimler. Og han fik at vide, at der sad to tyske emigranter plus de fire danskere spærret inde der. Der gik ikke så lang tid, så mødte der en bataljon op med opplantede bajonetter bag om at få os udleveret. Hvis ikke de var kommet? Så er vi temmelig sikre på at likvidere dernede i gården. Hans Beimler var, som du siger, tysk venstreorienteret rigsdagsmand, ja. Der ligesom alle andre venstreorienterede socialdemokrater måtte flygte, hvis de ellers skulle komme til det, da Hitler overtog magten. Og Hans Beimler blev den mand, som etablerede den første internationale styrke i Spanien i forbindelse med borgerkrigen. Ham og Ludwig Reine, den tyske forfatter. Ja. Vi ser her en gruppe af de internationale, som rykker ud til forsvar fra Madrid. Manden i civilt er Hans Beimler. Lige bag ham går Åge Nielsen, den yngste af de tre brødre, som cyklede til Spanien. Under en pause i forsvaret fik den gruppe, som danskerne var med i, og som mistede næsten halvdelen af deres folk, hædret med en blodfane. Harald Nielsen blev valgt som den, der skulle modtage fanen på gruppens vegne. Godt 500 danske drog som nævnt til Spanien for at kæmpe på republikkens side. Enkelte medlemmer af konservativ ungdom drog også afsted, men for at støtte Franco. I februar 1937 forbød et flertal i rigsdagen danske borgere at drage til Spanien med det formål at deltage i borgerkrigen. Forbuddet var et led i en samlet europæisk ikke-indblandingsaftale, non-interventionen. Den var i særlig grad iværksat på foranledning af den engelske konservative regering, hvis udenrigsminister Anthony Eden i øvrigt helst så, at Franco sejrede i den spanske borgerkrig. Léon Blum, den socialdemokratiske leder af den franske folkefondsregering, var derimod villig til at yde den spanske republik militær hjælp. Men han ønskede engelsk deltagelse af frygt for, hvad Hitler ville finde på, hvis Frankrig kom Spanien militært til hjælp. Det lykkedes imidlertid ikke for Léon Blum at overtale den konservative engelske regering til deltagelse i en aktion mod Franco. I stedet blev der indledt forhandlinger med de øvrige europæiske lande, også Tyskland og Italien, om at holde sig ude af borgerkrigen. Non-interventionen. Disse to lande, som allerede havde støttet Francos oprør med en omfattende militærindsats, tilsluttede sig aldeles hyklerisk denne ikke-indblandingsaftale, hvorefter de øgede deres militære støtte til Franco med det fascistisk styrede Portugal som et vigtigt transitland. I sommeren 1936 tog den senere socialdemokratiske statsminister Hans Hedtoft initiativet til en indsamling til enker, forældreløse børn og invalider i det republikanske Spanien og til indkøb af medicin. Fra borgerlig side kritiserede man den, som det hed, uneutrale støtte til Spanien. Uneutral, fordi Franco ikke fik støtte. Jyllandsposten undrede sig over, at der blev ydet hjælp til en regering, som ønskede proletariatets diktatur. Men den spanske folkefrontsregering ønskede ikke noget diktatur. Den ønskede at fastholde det demokrati, som den hele tiden havde støttet sig til. Fire dage senere tilbød A.P. Møller at yde Franco en økonomisk bistand, svarende til det her Hedtoft indsamlet beløb. Det kom til en skarp meningsudveksling i Folketinget om denne sag. Socialdemokratiets politiske ordfører Hartwig Frisch karakteriserede A.P. Møller som fascistgeneralernes ven. Hans Hedtoft sikrede, at mange hjemløse spanske børn kom til Danmark til stor irritation for flere borgerlige politikere. For eksempel de konservatives ledere i 20'erne Viktor Pürschel og venstremanden Johannes Foged. Under en ophedet debat i Folketinget udtalte Pürschel: "Jeg håber, at Franco vil sejre." "Smid ham ud," råbte socialdemokraten Jes Christian Jensen. Partiets boligpolitiske ordfører derfor kaldet Christian Bolignød. I et forsøg på at formilde Franco blev de internationale brigader trukket ud af Spanien i slutningen af 1938. Om aftenen den 24. november
rullede 84 danske tilbagevendte frivillige ind på Københavns hovedbanegård. Hen ved 20.000 mennesker var mødt frem for at hylde dem. De frivillige blev båret i guldstol op i ankomsthallen, hvor LO's næstformand Knud V. Jensen talte for dem. Han sagde blandt andet: "Forud for jeres ankomst er gået beretningerne om jeres mod og offervilje, der ikke er knægtet af det overlegne krigsmateriel, som diktaturlandene Nazi-Tyskland og Mussolinis Italien har sat ind til støtte for Franco. Det offer, som I har bragt, vil blive anerkendt af et hvert demokratisk tænkende menneske." Til slut i bogen om de danske Spaniens frivillige, udsendt i 1952 af Leo Kari, selv dansk frivillig af estisk afstamning, stilles spørgsmålet: "Bør det danske demokrati ikke rejse dem, der blev dernede, et varigt og synligt minde?" Der skulle gå 34 år, før det skete. Mindesmærket blev indviet den 1. november 1986. Det er placeret over for Frihedsmuseet i Churchillparken i København. Mange af de spanske frivillige trådte nemlig ind i modstandsbevægelsen, og de blev på den måde dobbelte frihedskæmpere. Indvielsen af mindesmærket skete i øvrigt under protest fra de konservative medlemmer af borgerrepræsentationen. I en samtale med Berlingske Tidende så formanden for repræsentationens kulturudvalg monumentet som en udfordring for det nu demokratiske Spanien. Før afsløringen af mindesmærket var jeg med nogle af de frivillige inviteret til en sammenkomst hos den spanske ambassadør. Ved afskeden sagde han: "Jeg føler mig så lille blandt disse tapre mænd." Da vi kom ned på gaden, blev jeg efter tur omfavnet af de frivillige. De havde ikke turet håbe at se det mindesmærke rejst, som Leo Kari efterlyste i sin bog om de danske spanske frivillige. Efter rædslerne under 1. verdenskrig blev der ved hjælp af dannelsen af Folkeforbundet, en forløber for FN, udfoldet store anstrengelser for at undgå yderligere krigshandlinger. Men efter Hitlers magtovertagelse i 1933 trak det atter op til krig. På den baggrund fattede Åge Kjeldsø interesse for kunstsproget Esperanto, udviklet af en polsk læge, L.S. Samenhof, i slutningen af 1880'erne. I byen, hvor denne læge voksede op, blev der talt 5 sprog. Den her følgende mangelfulde kommunikation førte til fjendtligheder imellem de enkelte befolkningsgrupper. Disse fjendtligheder bragte ham på den tanke at udvikle et fælles sprog, som kunne medvirke til at fjerne en af årsagerne til krigshandlinger. Åge Kjeldsø følte sig meget tiltalt af denne tanke. Han lærte sig esperanto og fik sammen med en DSU-kammerat kontakt med et par japanske esperantister. Så fik vi altså den skøre idé. Vi synes, at det var helt i orden og lige til, at vi ville da bare vi ville gå over og hilse på de japanere og snakke med dem. Ville I flyve? Der var ikke noget flyveri dengang. Nej, tværtimod. Vi var jo cyklister dengang, så med ungdommen var overhovedet. Dengang var det jo skønt, og der bilerne nu ikke. Det er jo den pest, som den er i dag i gaderne. Så I steg på cyklerne med retning mod Japan? I steg på cyklerne, ja, og så kørte vi til Hamburg og købte et lille bit til. De var nået til Jugoslavien, da de hørte om udbruddet af borgerkrigen i Spanien. De afbrød derfor Japan-turen og cyklede i stedet til Marseille. Herfra fortsatte de med tog til Barcelona. Åge Kjeldsø havde længe næret sympati for den ledende russiske venstreorienterede Lev Trotskijs tanker. Trotskij var oprindeligt tilsluttet den menshevikiske, det vil sige socialdemokratiske del af det russiske arbejderparti. Men han sluttede sig senere til Lenins bolshevikiske del af partiet og stod til at blive Lenins afløser, da han døde i 1924. Men Trotskij tabte magtkampen til Stalin. Herefter blev det at være trotskist fordømt på det kraftigste af alle kommunister. Dette interne opgør mellem trotskister og kommunister
kom til at influere yderst uheldigt på den del af den spanske borgerkrig, som foregik i Barcelona-området. Første gang, du kommer i kamp i den spanske borgerkrig, var ved Huesca-fronten. Ja, jeg går jo fra en anarkistisk kaserne i Barcelona. Der bliver vi transporteret ud til Huesca-fronten, og der var det værste sådan set sket. Det var, de lå og trak vejret på begge sider. Altså, de lå og havde gravet sig ned. Åge Kjeldsø blev såret og indlagt på hospital. Her søgte han at få aviser og blade, som han selv ønskede. Men det blev ham nægtet. De ensrettede det hele, og alt skulle være såkaldt antifascistisk, og det betød, at det skulle gå efter det spanske kommunistpartis linje, og de fik så ordrene fra Moskva, og alt blev så tyranniseret på den måde. Og derfor var der ikke andet end en stalinistblade, og der var ikke mulighed overhovedet for heller at ytre sig om andre ting. For så ville man straks enten ryge spjæld, eller måske blive skudt. Det var en streng disciplin overhovedet. Og her var folk taget ned for at kæmpe for det spanske demokrati. Ja. Du traf blandt andet en tysker, som senere nåede en høj post i sit land. Han hed Willy Brandt. Ja, det var da jeg blev kørt fra Madrid til over Valencia til Barcelona. Der henvendte jeg mig så til PU i Barcelona på Ramplan, der havde de et stort hotel. Hvor Ramplan, er det hovedgaden i Barcelona? Det er hovedgaden, ja. En meget smuk gade jo, med små bygninger. Og der havde de et eller andet hotel, hvor det var hovedkvarteret. Og der henvendte jeg med den tyske afdeling, og der var en ældre leder, eller hvad han har været, og et par kvinder. Og så var også Willy Brandt, der, han sad der. Han var på det tidspunkt åbenbart venstresocialist, og ja, han var flygtning fra nazisten. Jeg tror, han var medlem af SAP, Socialistisk Arbejderparti. Lige bestemt, ja. Han var medlem af sammen. Venstrefløjen i Spanien benyttede Francos militærkup til at søge at realisere den revolution, som de længe havde planlagt. Det store socialdemokratiske socialistiske fagforbund UGT og det lige så store syndikalistiske fagforbund CNT fik megen privatejet jord og en del privatejet fabrikker afløst af fælleseje. Militærpolitisk kom republikken i en vanskelig situation, derved at de mange fagforeningsmilitser umiddelbart blev de mest engagerede bekæmpere af Francos oprørsstyrker. Men disse militser var modstandere af den centralisme, som den republikanske regering anså for en uomgængelig forudsætning for at kunne tage kampen op mod Franco. Kommunisterne støttede imidlertid centralismetanken, og de var villige til at gå sammen med småborgerskabet for at besejre Franco. Kommunisterne vandt i løbet af borgerkrigen stor tilslutning, blandt andet på grund af deres organisering af de internationale brigader og på grund af Sovjets støtte mod betaling til republikken. Derved og af politiske grunde opstod der et skisma mellem kommunisterne på den ene side og socialdemokraterne, socialisterne og syndikalisterne og anarkisterne på den anden. Dette skisma trådte tydeligst frem i maj 1937 i syndikalisternes og anarkisternes hovedby, Barcelona. I maj 1937 står du på en altan på en bygning i for Ramplan, altså hovedgaden, ja, i Barcelona. Ja, der boede jeg så i Pums Hotel. Hvad skete der? Der boede jeg, og så hørte jeg noget skyderi. Og så begyndte forretningsdrivende at hive deres skodder ned. De store jernskodder, de smaskede ned. Og man kunne se på folk, at der skete noget. Og så kom rygterne jo hurtigt, at det var en telefoncentral, som de for længst havde krævet tilbage. Hvem? Ja, der var det var igen det såkaldte kommunistparti, der stod bagved det. Men så brugte de noget lidt fagforeningshalløje, de brugte nogle forskellige ting. For i virkeligheden var det fagforeningen, der stod for telefoncentralen. Det var den socialdemokratiske UGT, og så
det anarkistiske CNT i fællesskab, så havde de sørget for centralen, den fungerede udmærket. Vi skal vel lige sige, at i Barcelona havde PUM, altså havde trotskister og socialdemokrater og andre ikke-kommunister, en vis indflydelse. Ja, og specielt anarkisterne, det var jo i Catalonien og Nordspanien, der, det var deres base. Det var deres base, kan man godt sige. Ja. Yes. Og det var i virkeligheden det, det var en kamp imellem anarkister, demokratiske socialister, trotskister og kommunister, som du nu så gå i gang. Det var det. Og det var simpelthen den indflydelse, som kommunisterne havde fået. Specielt, det fik jeg ikke sagt før, med alle de sovjetiske våben. De første 3 måneder sendte de kun fødevarer fra Sovjetunionen, og brød ikke den embargo, som var lavet for det forbundet. Men efter 3 måneder, så gjorde de ligesom tyskere og italienerne gjorde, og sendte bare våben. Men de våben, russerne sendte, de var meget dyre, for de holdt skibene ud, og så krævede de og de ting. Og det kunne måske være at få nogle minister fjernet, eller få nogle slagtet, eller hvad de nu forlangte. Det var simpelthen deres krav, før man så fik våben. Der var en meget kendt, senere meget kendt engelsk forfatter, der hed George Orwell. Ja, ham træffede jeg. Det paradoxale var, at den 1. maj i 37, det havde 1937, der havde man aflyst demonstrationer. Der kunne man have regnet med, at den 1. maj ville være brugt af det der hemmelige russiske politi til provokationer, og nu var det ødelagt for dem. Og så var det, at de gik i krig med den telefoncentral. Det var altså det var kommunisterne, som startede opstanden i Barcelona. De attackerede simpelthen, og de var der ind til på vej ind i telefoncentralen, og så blev de simpelthen jaget ud af socialdemokraterne og anarkisterne, der var derinde. Så vil jeg forstå, var der 400 mennesker, som blev dræbt. Ja, det var jo en krig i krigen. George Orwell siger, at enhver, der har oplevet 3. maj i Barcelona 1937, kan ikke se på verden med samme øjne. Nej, det har jeg ret i. Han var jo med der i hotellet. I den vestibule, der fik vi udleveret revolver og så videre. Og der var han nemlig med. Samtidig med, at du var der? Ja, det, han var til stede. Socialdemokraterne og anarkisterne var hårdt kritiseret af kommunisterne i Spanien som andetsteds. Men særligt forhat var de kommunister, som var samlet i organisationen POUM, PUM, fordi de var antistalinister. Denne organisation blev tilintetgjort af kommunisterne efter kampen i Barcelona. Mange PUM-folk blev myrdet, herunder lederen Andras Nin, på foranledning af det hemmelige sovjetiske politi, NKVD's store afdeling i Spanien, ledet af Alexander Orlov. Som begrundelse for udraderingen af PUM og myrderierne kolporterede han en lodret løgn om, at PUM-folkene stod i ledetog med Franco. Han skrev, der hersker ikke den mindste tvivl om, at folk fra PUM arbejder for Franco og de italienske og tyske fascister. Krigen i Barcelona her i maj 1937 mellem kommunisterne på den ene side og socialdemokraterne og venstrefløjen på den anden kostede den socialdemokratiske leder, gipsstøberen Largo Caballero, posten som stats- og krigsminister, en post, som han havde haft siden september 1936. Oprindeligt havde Caballero ført en klar reformistisk linje, som den især blev praktiseret af de skandinaviske socialdemokratier. Men de revolutionært orienterede anarkister stod som nævnt meget stærkt i Spanien. Det førte til mange stridigheder mellem anarkisternes fagbevægelse CNT og den socialdemokratiske fagbevægelse UGT. Men de to bevægelser opgav i vidt omfang deres uenigheder til fordel for en fælles kamp mod kommunisterne, som under borgerkrigen fik en stærkt stigende tilslutning på grund af Sovjets støtte til republikken mod betaling, og som vi har set med stærke infiltrationer blandt de partier, som støttede den demokratiske spanske republik. Hele den spanske guldbeholdning blev for langt flyttet til Moskva. Trods borgerkrigen lykkedes det Caballero at fortsætte og forstærke den reformlovgivning, som den første spanske demokratiske regering med ham som arbejdsminister havde påbegyndt i 1931. Reformer, som blev afbrudt af den højre regering, som sad fra 1933 til 1936. En jordreform blev gennemført med udstykninger til de mange jordløse landarbejdere. Der gennemførtes forbedringer af arbejdsvilkårene i byerne og en sociallovgivning, som kunne minde om den skandinaviske.
Frem for alt blev der af Caballeros regering gjort en mægtig indsats i kampen mod analfabetismen. Hen ved 1000 nye skoler blev åbnet, og kirkens magt blev reduceret yderligere. For anden gang blev disse velfærdsreformer afblæst, ligesom kirken fik sin magt tilbage, da Franco vandt sin endelige sejr i foråret 1939. Det var en nitter, for han sagde simpelthen, at eventyrer, de måtte selv klare deres affærer, selv rette deres kastanje ud. Så gik du i stedet? Selvom jeg var dansker, altså, så talte jeg ikke som dansker i den bygning der, hvor han sad. Du gik så i stedet i havnen for at finde et dansk skib? Ja, jeg havde jo overvejet meget, om jeg skulle prøve at flygte over Pyrenæerne, men så var jeg klar over at røre sig på den der. Så var det i hvert fald sket, og så om jeg overhovedet fysisk kunne klare det. Så var jeg så heldig, at jeg træffede nogle danske søfolk på et af værtshusene dernede. Så jeg var slet ikke værtshusmand, så gik jeg netop derind og sad og hyggede mig med dem. Og på en eller anden måde, så forstod de mig. Så under en... Vi lå som om, vi var knaldende fulde alle sammen, så tog vi hinanden om halsen og gik syngende forbi. Ævlende, druknede, og så gik vi forbi vagten, som der var meget... Den vagt passede vældig godt på, netop fordi det var en mulighed for at flygte med skibet. Jo. Og så kom jeg ned i bunden på deres skib, og så kom jeg på den måde til Marseille. Igen? Igen. Og derfra hjem til Danmark på kontinentet? Nej, jeg stod først og kiggede over. Og du skulle vende tilbage en sidste gang? Ja, nej, jeg stod og kiggede for. Alt det, der skete senere, det stod jeg og frustrerede mig der. Krigen, der kom, og først og fremmest den spanske befolkning der. Var overladt til sig selv nu? 40 år kom de jo tid, ikke? Men hele den anden verdenskrig, den kunne have været forhindret, hvis dernede det var lykkedes for os. Tror du? Absolut, ja. Efter 3 års kampe, hvor republikanerne konstant var på retræten, plaget af intern uenighed, dårlig militær ledelse, ringe materiel og den nævnte kommunistiske infiltration, krigen i borgerkrigen, kunne Franco den 19. maj 1939 indkalde til en stor sejrsparade i Madrid. Han etablerede herefter 190 fangelejre, som rummede op imod 500.000 republikansk sindede af hans landsmænd. Herudover blev godt 270.000 stuet sammen i fængsler, som kun var beregnet til ca. 20.000. Der blev gennemført ca. 35.000 officielle henrettelser. Reelt var tallet snarere 50.000. Det skønnes, at ca. 200.000 af de tilfangetagende republikanere mistede livet, dels på grund af henrettelser og dels på grund af sult og sygdom i lejrene og fængslerne. Mange af de internationale flygtede til Frankrig, hvor de blev interneret i store fangelejre under primitive forhold. Næsten 500.000 spaniere flygtede ligeledes til Frankrig efter Francos definitive sejr i foråret 1939. De demokratiske lande var, bortset fra Belgien, ikke indstillet på at hjælpe franskmændene med dette omfattende flygtningeproblem. Da Frankrig blev besat af Nazityskland i 1940, blev mange af de internationale overført til tyske KZ-lejre. De mange fængslede republikanere kunne få nedsat deres straffe, hvis de lod sig hyre til arbejde under slavelignende forhold, sulteløn og ingen rettigheder. I tusindvis af disse republikanske slaver arbejdede i 19 år på at opføre et kæmpemæssigt mausoleum for Franco og hans soldater. De republikanske soldater og de internationale fik ikke noget mindesmærke i Spanien. Deres lig blev gravet ned i anonyme massegrave, som først blev åbnet efter Francos død i 1975, når man mere eller mindre tilfældigt stødte på disse hemmelige begravelser. Er du en skuffet socialist? Nej, for ligesom da jeg stod i Marseille og kiggede over
og vrede. Så vidste de også, at det gik i stykker. Du har flere gange i vores samtale nævnt, at kapitalismen rå eller reguleret er jo ikke et humant system, er jo ikke et menneskeligt system, er jo ikke et system, som imødekommer menneskelige behov. Tværtimod. Tværtimod, ja. Så mener også, at den har udspillet sin rolle, fordi at der ikke er noget, der har sat ind imod. Tidligere, der regnede man med, at den ville selv afgå ved døden og alt det der, og dampen og alle de der ting, man havde, ikke? Men som det er nu, der kan man jo se, når ikke der bliver sat noget imod, så fortsætter den bare. Men er der alligevel ikke kommet en mægtig bevidsthed om, at kapitalismen og hele den industrielle udvikling er blevet så stærk og kommet ud af kontrol i et vist omfang, at den truer klodens bestående? Altså at vi af økologiske grunde kan håbe, at vi kan samle mange mennesker til kamp imod et... Der er jeg meget enig med dig. Det er simpelthen det eneste håb, jeg har i dag. Der er jeg meget enig. Og giv dem at gå sådan.